2-3 år. Og det vil koste omkring 3 milliarder kroner at udstyre landets 60.000 lastbiler med partikelfiltre. Man har længe kunnet klikke sig til en kæreste på internettet, men nu kan man også sikre sig et smukt og attraktivt eksemplar. Danmark har nemlig fået en ny datingside på internettet for de kredsende, men så er der også skrappe adgangskrav. Det er drømmen om den eneste ene, der får Camilla Mortensen og i øvrigt 10% af alle danskere til at klikke efter kærligheden på nettet. Jeg tror helt klart godt, man kan finde en kæreste. Men der er kun adgang for de unge og de smukke på Danmarks nye netdating. Jeg hedder Diosa, som er spansk og betyder gudinde. Det er måske lidt selvglad, men det er sådan min holdning til mig selv i hvert fald. Det er fra smukke og attraktive mennesker, og det tiltaler mig. Altså den type mennesker kan jeg godt lide at snakke med. Og siden hedder såmænd beautifulpeople.dk. Det er for smukke mennesker, og så er det jo så op til brugerne selv at vurdere, hvad smuk er. For at få adgang til siden skal man ansøge om at blive optaget. Hun er 16 år gammel. Billedet bliver lagt ud på nettet i 3 dage. Her kan brugerne selv stemme om, hvem der er attraktiv nok til at komme med i klubben. Smuk, det vil man jo altid gerne have. Det er ikke sikkert, det er det, man ender med, men det er en god start. Jeg synes, det er super snøjet og meget elitært, men det er den største styrke ved systemet. Men der er dog tricks, der kan snyde nye ansigter ind i de smukkes kontaktklub. Man kan jo sælge sig selv på mange måder. Nogle kan gøre det ved hjælp af brede skuldre og store muskler, og nogle ved hjælp af silikonbryster. Og andre, de skal frem med pingpongen og Mercedesen, før de kommer ind. Sådan er det bare. Jeg synes, hun ser meget sød. Hun får en okay. Flere end 1.500 ansøgere er sorteret fra på blot et par dage. Kun 400 er blevet godkendt som smukke nok til klubben. Heriblandt Nikolaj og Camilla, og begge er godt på vej til første date. Ja, det kunne jeg godt. Altså, der er nogle af dem, man snakker med, som jeg helt sikkert godt kunne finde på at se. Det er ikke tilladt at lægge nøgenbilleder ud på beautifulpeople.dk. Kan du klare en smuk vejrudsigt, Katrine Elmer? Nej, det starter sådan lidt gråt, i hvert fald tåget mange steder i morgen formiddag, men i løbet af eftermiddagstimer, ja, så er der altså også mulighed for enkelte solstrejf. En dag, hvor det helt skulle holde tørt, og hvor temperaturerne kommer op omkring de 5-6 grader, så får vi svag til jævn vind fra en sydvestlig retning. Men altså i morgen bliver den bedste dag, mens at flere skyer og regn kommer ind over landet torsdag, mens til fredag, der skulle det helt holde tørt. Weekendvejret, det er vi altså lidt usikre på, men det er noget med nogle sludbyer, temperatur omkring de 3-4 grader og frysepunktet om natten. 10 millioner mennesker har set forestillingen. Den havde premiere i London for 50 år siden og har været opført 20.807 gange. Dronning Elisabeth havde lige besteget tronen dengang. Her er hun med sin gemal i aftes ved 50-årsjubilæet i St. Martins Theatre. Det handler om Agatha Christie-stykket Musefælden,